Young her. James Brown. Okay, prøv. Jeg ved godt, klokken er mange. Er der nogen, der er blevet stive? Så klokken, den er 4. Er I så klar på at stadig og blive og holde fest med os? Det er fandme sejt, man. DJ, send dig afsted. Yes! Yeah! Næste år, så vi fandt ikke en gang, ja. Hey, vi er James Brown, Pillefinger og Young Kino. Young Kino, Kenno. Vi har lige været en tur forbi Crazy Days i Næstved, og det var helt sindssygt. Men hvis I gerne vil have, der sker lidt mere og lidt ekstra fedt i Næstved, så støt op om MyStix, Næstveds blog, fordi de holder det nede, down by law.